Hej, nu vil jeg vise dig, hvordan jeg laver en standard map i Hammer Editor. Først så åbner du dit Hammer Editor, og så trykker du File og trykker New. Og hvis det er allerførste gang, så trykker du Kamera, trykker du 3D teksturet op på den her i venstre, øverste venstre hjørne. De andre behøver du ikke gøre noget ved på kameraerne. De er fine, som de er der. Trykker du Block Tool, som er lige her i midten, lige stregen over den der i midten. Trykker du Browse, kan du for eksempel skrive cement. Det er et meget godt eksempel til en god jord. Så trykker du Map, Infinity Report og Go To. Så kan du bevæge dig rundt med piltasterne og WASD. Trykker du bare Enter, så har du din jord her. Så laver jeg lige hurtigt nogle vægge rundt om. Kan du for eksempel skrive Wall. Det er meget godt, hvis den lige går ned under den der ground, du lige har lavet. Kommer man ikke til at se noget ned under eller noget. Kopierer du ved at trykke Shift, og så bagefter trykker du med musen. Og det hele skal selvfølgelig holdes inde. Sådan. Så er det med vores væg. Så skal vi have dem jo til at komme frem et sted. Så tager du den der lige over Block Tool. Og så her der kommer den til, som default, så kommer den til at stå som Info Player Terrorist. Og den gør simpelthen, at du kan gøre det. Du kan lave det, hvor der er terrorister, der skal starte op. Dem laver du så et par stykker af, fordi ellers kan der kun komme en ind som en terrorist. Og så rykker du en lille bit smule op, og så kommer der op til Info Player Counter Terrorist. Og det er meget let, kun 3 at rykke op eller noget. Sådan, så vi laver vores spawns. Så tager du vores Block Tool. Og så Wall igen. Så laver vi lige en væg rundt om, så de ikke bliver beskudt lige fra starten af. Og det er ligesom at lave væg rundt om. Og så spawner de i hvert fald. Så skal vi have en skybox rundt om, sådan så man kan se skyer og sådan noget. Fordi ellers kommer der ikke, så kommer der bare til at være en fejl op i luften. Så smutter du lidt ud, og så laver du en stor boks rundt om alt sammen. Og så laver du den gå lidt over og lidt under. Det kan jeg i hvert fald godt lide. Sådan. Og så går du op i Browse. Så Skybox søger du på. Og så ruller du helt ned. Og trykker på den, hvor der står Skybox her. Det kan godt være, den ikke er særlig køn, men det er den, du skal bruge. Så trykker du Enter. Og så vil der stå Skybox ud over det hele, men ikke indeni. Så går du på Tools, imens du har selected den der Skybox her. Og så Make a Hollow, den skal så være på minus 32. Og du skal så huske at gøre det rigtigt. Minus 32. Sådan. Så kommer der til at stå Skybox over det hele, men det kommer der ikke til at gøre ind i spillet. Så trykker du på dit Block Tool igen, fordi nu skal vi lave nogle steder, hvor de kan købe, hvis det er det du vil have. Så skal du Trigger her. Den her synes jeg ikke, du skal kopiere, det er sådan bare en lille chip. Så trykker du Enter, når du har lavet den. Og så vil der stå Trigger over det hele, men det kommer man heller ikke til at se i en game. Det kommer man overhovedet ikke til at se noget som helst. Trykker du Ctrl T, eller tager dit Selector Tool og trykker højre klik ude på din 2D-kort, og så Title Entity. Du skal så være Funk by Zone. Team number, den skal så være på. Det kan man lige zoome ind her og kigge. Og det er terrorist spawn. Så derfor tager vi terrorist. Sådan. Og så laver du den igen, bare send på counter-terroristernes spawn. Ctrl T. Og Funk by Zone. Og så team number, den skal selvfølgelig bare være på counter-terrorist. Så har de nogle buy zones. Men hvis man nu gerne vil have dem til at spawn med bestemte våben, så tager man sit tool der kan lave counter-terrorister og terrorist-spawns og sådan noget. Det er helt lige meget, hvad du har gang i med det. Tager du og spawner et eller andet, og så dobbeltklikker du på den med dit selector tool. Så laver du den op til game player equip. Så trykker du smart edit fra. Så skriver du weapon, og så er det våben de nu skal have. Jeg vil gerne have elite i den her bane, for eksempel.
og value skal være på 0. Så weapon og knife og value 0. Weapon og så AK 47 og så 0 stadigvæk. Altid value på 0. Og så apply. Så bliver det til sådan en sjov lille demo, som så bare rykker ud af banen. Jeg tror ikke man kan se den indgame, men så er den i hvert fald bare rykket ud. Og så, når du har gjort det, så kan man jo spawne våben rundt omkring. Så tager du den, hvor du laver counterterrorister og terrorister, og så tager du og laver sådan, og ligesom du laver counterterrorister og terrorister, den laver du bare midt inde i banen. Og så tager du selector tool og dobbeltklikker. Smart Edit, untjekker du, så laver du ammo i key og value, så skal være på det du gerne vil have. Og så kommer der til at være fuld armor på, fordi ellers kommer der kun til at være sådan lige et magasin eller noget. Det var hvordan det lavede en standard map.